særdeles gode afkom også. Og vi havde jo krise i vores avl for tilbage i 10, hvor krisen var her. Det gjorde så, at alle de dårlige hopper er væk. Så i dag, når man er springhesteavler, så går man virkelig ind for det. Man er meget bevidst om, hvad stammer man avler på, og hvilke kombinationer man laver. Og det gør jo så også, at afkommet, at vi er ved at være der, hvor vi er med de kan være med blandt de bedste heste i verden. Vi er selvfølgelig ikke så mange, for når vi måske laver 300 springheste et år, så laver Poul Schjocke Mølle jo 2.500 selv. Så det er klart, at vi kan ikke levere lige så mange gode. Men vi har, ud af de få heste, har vi et heste, der kommer med på vores topplan. Og her har vi en, vi regner med at komme til at præge avlen særdeles positivt. Karen, skulle vi lige prøve at tage et dobbeltspring?